Hej, jeg hedder Hauge, og til daglig der ligger jeg og kører rundt i den her lastbil. Hvorfor? Det er fordi mig og min kæreste, vi lever faktisk i den her lastbil, når vi er on the road. Og i dag, der har jeg et lille opråb til jer, der er derude. Ikke kun jer, der kører bil, ikke kun jer, der kører lastbil, men alle jer, der er ude i trafikken. Fordi det er så svært, eller rent faktisk, så er det ret nemt, hvis vi alle tog en lille bitte smule hensyn til hinanden i trafikken, så vil det blive et meget, meget sikkert sted at være i. Det lille film, der vi skal se nu her, er godt nok optaget i Sverige. Jeg kører cirka 80 km i timen på motorvejen, og I kan fornemme, at den afstand, bilen trækker ind med her, er under 6 meter, fordi jeg befinder mig 5 meter fra min lastbil lige nu. Det gør, at han tager min sikkerhedsafstand til den forankørende bil, og jeg synes ikke, det er okay. Vi må lære at finde plads til hinanden, og jeg synes, vi skal tage hensyn til hinanden, både os, der sørger for, at I får mælk i køleskabet, men også jer, der har travlt og så sindssygt gerne vil hjem til jeres børn, som I savner hele dagen. Hvis nu vi alle tog hensyn til hinanden, så vil det her sted, den her vej, verden, blive et meget sikkert sted at være i. Så gør mig den tjeneste, tag hensyn til hinanden derude i trafikken. Pas på hinanden.